Hvis vi nu ser på karisma, så er det 5 ting, som I kan... Fordi når I kan dem, så kan I nemlig måle jeres karisma, og I kan tune dem. Sådan at I pludselig, så er I fuld af god karisma. Men lad os starte med den ene. Det er energi. Din energi, den er simpelthen en så vigtig del af din karisma. Det vil sige, din gennemslagskraft. Og det sidste, som er det afgørende, og hvor 80% de stopper, men hvor særligt succesfulde de fortsætter, det er et enkelt ord, der hedder initiativ. De tager initiativ. Jeg kan love dig for, at hvis du vil det, så går du herfra med 2-3 nye idéer. Og hvis du tager initiativ og går ud og prøver dem af, så kan det være, det dig, jeg møder om 2 måneder, og det vil sige, jeg har hævet min omsætning med 30%, fordi jeg gik ud og gjorde det her.